Hej, ja, hvad hedder du? Jeg er høj, der er sgu en mand. Hej, vil du gerne dø? Nu døde han vist. Okay. Hvad laver jeg? Hey, hvad sker der? Der er sgu en bold. Jeg må sgu undskylde. Hey, hvad laver du? Du skal dø. Hey, hvad er du? Au, det gjorde kraftet mund, mand. Au. Nu er de døde. Yeah. Au. Så.